Vi har bygget en stor robot. Hvad kalder vi den her? Sortmand robot. Sortmand robot. Og den består af et hoved og to sværd. Men han er faktisk en bad guy. Ja, en bad guy. Og jeg har min håndlanger med her. Vi har tænkt os at overtage byen simpelthen. Og simpelthen få magten. Han har nogle mærkelige ben her. Jeg skal se her. Bagved her. Han er tabet godt fast. Simpelthen. Det er hjemmebyg, det her simpelthen. Hjemmebyg, robot. Ja, det er godt. Er vi klar til at angribe? Det er seriøst, det her. Ja. Jeg er da også klar til at angribe, det synes jeg da er. Og det er jeg også. Jeg har tænkt mig at bruge mine muskler simpelthen, når jeg kan. Det er rigtig godt, det her. Ja. Ja, hvad skal du med, Mis? Der kommer en varulv, ven. Der kommer en varulv, simpelthen. Det har vi også set før. En varulv. Hvad skal du gøre med varulven, ja? Vi skyder den, simpelthen. Men hvad har du et våben med? Nej, men jeg kan bygge våben. Jeg kan bygge alt. Okay, kan du så ikke lige bygge en bazooka og en håndgranat og sådan noget? Jo, det skal jeg nok. Jeg skal nok bygge det hele her. Så er bare lige noget til at bygge, ikke? Så hvis du lige giver mig materialerne og en fabrik og sådan noget, så går jeg i gang. Gør det om 3 år. Hey, far, han skal sige, at jeg bygger den her pistol. Jeg har dog én pistol at bygge her. Et jagtgevær, som du lige kan skyde her. Hvorfor skal være bange? Nej, hjælp! Der kommer en... Han gemmer sig. Han gemmer sig, ja. Så kan han ramme væk den her varme her, fordi jeg har simpelthen en pistol. Og så har jeg tænkt mig at skyde den her. Jeg spiser simpelthen sten, ja, det gør jeg. Ja, det gør jeg. Ja. Jamen, skal vi så ikke planlægge? Ja, vi skal være nogle flere mennesker. Før vi kan overtage byen, så skal vi være 100 mennesker. Ja, det er godt. Alrighty then. Ja. Det hjælper ikke at komme en sømandsvise. Vi kan ikke overtage byen. Vi skal simpelthen bygge en soldat. Kan du også gøre det? Ja, giv mig lige 4 år en masse stykker af metal, så kan jeg bygge en her robotter, og så angriber vi her om 3 år. 3 sekunder og 45 minutter. Okay. Ja, det lyder godt. Så vender vi tilbage simpelthen, right? Og angriber byen en anden gang. Ja, vi skal have nogle bedre planer. Det går altså ikke at ikke planlægge noget, når man angriber en by, så skal man have en hel her. Jeg glæder mig allerede her. Jeg lægger mig til at sove. Det er godt. Jeg går til fabrikken, og så vil jeg bygge nogle robotter her. Og rødmand, han takker af, hvis I kommer, nogensinde kommer tilbage. Så I er altså ikke velkommen til at overtage byen, fordi rødmand, han styrer. Ja, det gør han. Ja, det er så godt derude. Vi ses.